bilen og det hele, og jeg selv bo i sådan en der. En lille Suzuki Alto eller sådan noget. Kunne jeg godt finde på at købe den her. Kunne godt finde på at købe sådan en. Så sidde og sove der fint. Men koster så 500 om måneden, og så kører den altså kun 8-9 km literen. Trækker ikke noget særligt, trækker kun 1300 kilo, trækker ikke engang specielt, laster ikke engang noget særligt i forhold til en gammel Volvo. Den laster nærmest 500 kilo mere. Nej, den trækker 500 kilo mere end en Volvo V8 550. Så Volvo V70 her. Så er vi på 20.000. Så er der sådan en Opel Vectra 2,2 liters. Men det er den bilmodel, der er udgået i år 2010. Og 1500 kører også hurtigt. Kører 1500 kilo. Det er sådan en sedan, den kan også fås. Man kan også få den i en stationcar. Som der er her. Så 1300 kilo. Så det er sådan svært at vælge. Hvad skal man vælge af bil? Det er svært at vælge, synes jeg. Så synes jeg, at jeg skulle lukke det ned og kigge på det efter sommerferien, når der er gået en masse måneder. Der er ingen grund til, jeg har ikke engang kørekort, så jeg tror, det er sådan en stationcar også. Den kører 10,9, kører måske kun 8 km literen. Den står til 10,9 km, altså der er jo kæmpe forskel, jo, om den kører 25 km literen eller 10. Den trækker så 1800 kilo, den her. Så den kan trække sådan en kæmpe campingvogn. Det var så benzinbiler. Så tilbage til diesel. 34.000 kører 25 km literen. Trækker 1100 kilo, den der Peugeot. 27 km literen. Trækker 9,5 kilo, 950. Så er der de der Seat Ibiza. Det er en benzinbil. Ja, Punto, benzin, så er der sådan en der. Så den kører kun 25, den kører så 27 km literen. Næsten 28 sådan en. Den kører 29. Så der er sådan noget der lignende. Sådan en her Fiat Punto Evo. Kører lige 30 km literen. Altså når jeg når, den kører måske reelt kun 4-25, så der er det også meget længere end 10 km. Kører så over dobbelt så langt på literen.
Som vi synes, at vi skal lukke det her ned. Nu klokken også kvart i lande. Så lad os få uploadet det her. Nu jeg vil gå i seng nu. Gå i seng. Så jeg må få taget mig et kørekort. Så. Men jeg har lært meget at kigge på de biler der. Det har jeg. Men jeg glemmer det igen, så jeg må kigge på det og til efteråret.